Hej Stella, min skat. Jeg vil bare lave en lille video til dig. Husk. Ikke hvorfor. Bare fordi jeg har det sjovt. Hey, jeg skal lige spise min bolle. Og jeg er Crownrider, jeg spiser tyggegummi, mens jeg har bøjle på. Jeg har det for dig. Men i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke, hvordan vi skal gå ud på. Du er dejlig, Stella. Du er en god ven. Rigtig god ven. Bare at du skal vide, at jeg elsker dig. Vi sender lidt lys. Bare for lige lidt spænding. Wow! Halla. Hvad fanden? Så går det ud af sig selv. Det er lortet til en stik, mand. Når man endelig vil prøve på at tænde et lys, eller få noget lys, så gider den ikke engang. Og ellers er det ikke stykke om ud. Nå, nu skal I se den her bolle, der er mislykkes. Okay, det her det er så bollen. Og jeg ved godt, det ser lidt klam ud. Jeg har ikke... Ja, det ser bare klam ud. Okay. Det her det er bollen, der mislykkes. Den er stenhård. Prøv her. Okay, slap af. Ah! Den er meget bedre. Prøv lige, vi skal sætte frit, så vi ser godt ud. Ej, jeg har ikke noget i det. Det er fuldstændig uden i det i. Det er derfor, det sidder virkelig røv. Men det går nok. Men det er i hvert fald den hårde bolle. Og den kan jeg i hvert fald ikke æde. Røv. Nej, det gider jeg ikke. Jeg tager et skal drikke. Fuck, det smagte af lort. Og så er det den gode bolle, håber jeg. Det er en, jeg også lige at lave. Den ser sådan lidt flad ud, men fuck det. Den er i hvert fald ikke så hård. Og det der fandme da fucking svært at få noget af. Prøv at se klam ud. Og jeg er blå. Bare fordi jeg ligner lidt en teletop. Jeg kan godt lide alene. Eller Barbie. Red. Han er det egentlig, jeg ser. Fuck, det er sådan noget klam rabbit porn. Ej, jeg joker fedt. Nå, jeg ved ikke, hvad den her film skal handle om. Eller? Ej. Fuck, man. Hvad er det? Det var klam ud. Ja. Der er ikke mere at sige. Det var dejligt. Bare en flot øjne. Ej. Fuck, det er egentlig en lortebold. Det går lidt fængende der. Ej. Nå, klokken er snart 12:30. Vi tager juleaften. Og den 24. Jeg vil gerne sige tillykke til dig selv. Eller tillykke. Du vil ikke sige Jesus for helvede.
Jeg mente, glædelig jul. Merry Christmas. Den her film, den kommer til at handle om, hvor godt jeg spiser min bolle. Jeg skal kigge på mine mundbevægelser. Godt efter. Meget spændende. Meget spændende. Ej, jeg vil ikke have det til at lide mere. Stille. Jeg ser på mit klamme ansigt og mit klamme hår lige nu. Fuck, det sidder virkelig, det er bare klamt. Det sidder vi nok, men det er fandme ikke godt. Ad. Hvad er det for en klam kolde, jeg har? Nå. Men i hvert fald, god jul og godt nytår. Og så skal jeg sige, nu er vi lidt i verdensklasse stiller. Skal du vide. Og også rigtig smuk. Det er meget skidt. Og dejlig. Og sød. Og sjov. Husk det stiller. Jeg håber du ser hele videoen. Håber fandme du ser hele videoen. Okay, du skal... Ej, ikke en joke. Du skal sige, når jeg kan med mit øje. Det sviger. Hvad er det for en klam krølle, der er heroppe? Fjern. Der. Nu. På mit ansigt. Så er du væk. Jeg har den stadigvæk. Jeg står først, når jeg fik en bold færdig. Du er nødt til at bare lide lidt mere. Du vil lige tænde stearinlys, men du lider. Og skal du også tænde dit fucking dorte ting. Ej, jeg lugter nu. Har du brændt? Lige nu, nej, nu. Stella, hvorfor du puster min fucking tændstik ud? Hva? Give me some answer. I'm the best English here. You are so bad to English, sorry to say. But ja. Ej, jeg vil sgu ikke lade dig lide mere. Jeg skider. Jeg spiser min bolle færdig og elsker Stella. Hils.